Vi er nu på 13. Lige knap 12 km. Lige knap 12 kilometer. Vi har gået igennem 4 byer. 4 byer, og vi har gået i 3 timer og 36 minutter. 3 timer og 36 minutter. Ja. Det har gået op ad bakke i de første mange kilometer. Så er det gået lidt ned ad bakke. Så har vi fundet noget vandfald. Vi har fundet en masse smukke bjerge. Nu går vi blandt nogle masse træer. Og det er generelt bare pissefedt. Ida, Hej. hvad vil du gerne sige? Jeg siger, at vi kommer rundt på 6 dage med rigtig god optimisme. Ikke om mig? Ja, den er på. Selvfølgelig, altid. Og det var første statusopdatering. Vi snakkes. Vi er nu nået 4,5 timer ind i turen, og vi er nået til første spisepause, som består af... Vi har bolognese på dåse, eller på glas. Og så har vi krabbe lignende tun et eller andet. Og det bliver så mixet på noget brød. Så vi har den her... Og det smager faktisk lidt ligesom makrelsalat. Det smager rimelig godt. Velkommen til tredje opdatering på vores lille tur. Ja. Vi er i byen, som hedder Ida. Contamite. Meget. Eller noget. Et eller andet i den stil. Vi har lige været forbi en bager. Vi har købt en is. Ida ville have 3 vafler, så det blev med 3 vafler. Så har vi købt en lille 3 kage. 3 vafler, 3 kugler. Og det er med noget hembærcreme og kage og sådan lidt. Meget lækkert ser det ud. Ja. Og så selvfølgelig skulle vi også lige have en baguette, fordi at, vi er jo i Frankrig. Så alt vel 21 km nede og cirka 10 et eller andet tilbage. Ida, hun Ja, vi har gået... hun klarer den. Jeg klarer den ikke. 20,5 km. 20,5. 21, same shit. Ja. Lille pause, og så er vi på duberne igen. Forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment. Vi er nu på dag 2 af rejsen. Vi er oppe i cirka 2500 højdemeter. 2500 højdemeter. Vi er lige stået op. Vi fik ikke lige opdateret i går. Vi var meget presset i går, fordi at, vi vidste ikke, om vi skulle slå telt op eller ej. Og så tænkte vi, at vi godt lige nå til næste sted. Så fandt vi så ud af, at næste sted, det var altså lige 3,5 time. Men det gik kun op ad bakke i de 3,5 timer, så det var meget presset. Så kom vi til Republi, som hed Bornholm et eller andet. Kolde Bornholm. Yes, og så skulle vi have noget mad, og det var unæde. Det var virkelig ulækkert. Virkelig klappent. Og det var pisse dyrt. Men fik noget at spise. Og så slog vi teltet op udenfor i mørke, som heller ikke var en kæmpe succes, men det lykkedes. Teltet kom op og stå. Vi kunne sove derinde, vi blev ikke våde eller noget. Og Ida har haft det super varmt. Jeg har haft det sådan nogenlunde okay. Det var meget fint. Og ja. Cause I don't think they'd understand when everything's made to be broken. I just want you to know who I am. En lille opdatering på dag 2. Vi startede med at pakke teltet sammen, som vi så før. Så gik det ellers ned ad bakke, og det gjorde det i 700-800 meter måske. Cirka. Og så fandt vi en lille by. Meget hyggeligt, fik lidt at spise, fik lidt snacks og det var værd. Derefter så begyndte turen ellers bare at gå opad, og den gik opad i lang tid. Det har den gjort de sidste 3 timer. I hvert fald 3 timer, måske lidt mere. Vi kom på den anden side af bjerget på 2512 højdemeter og begyndte at gå nedad, så vi er lige gået et lille stykke nedad, I kan se det her. Og det betyder også, at vi nu er i Italien. Ja. Så
Vi er på vej nedad mod en ny by, og så slår vi lejr, når vi kommer dertil. Klokken er nu cirka 4, eller lidt over 3, og så må vi se, hvad sker. Vi er nu på 3. dagen. Vi stødt ind i det her fantastiske lille campingsted, det hedder Hobo Camping. Det ser sådan her ud. Efter at vi prøvede at slå et telt op et sted, men fandt ud af, at i Italien der skal man over 2.000 højdemeter for at må slå et telt op, så måtte vi lige bevæge os lidt længere. Det var et fantastisk sted. De havde lækker mad, restaurant, minimarked, vand. Vi fik et lækkert bad og fik slået telt op i god tid og sovet rigtig godt. Så alt i alt er det en rigtig god start på 3. dagen, og så må vi se, hvor langt vi kommer nu. Har du noget? Vi fik italiensk pizza og italiensk pasta carbonara. Ida æd en hel carbonara og Nej, næsten en ikke. hel pizza selv. Nej. Men hun var Det også var sulten, så det er okay. To see me, 'cause I don't think that they'd understand when everything's made to be. Dag 3 på vores statusopdatering, og vi er nu nået til Conmajor. Conmajor, er det sådan, vi kalder det? Nu i den retning. Og vi sidder lige pt. Og får lidt morgenmad her. Så vi får en bolle, et rundstykke og noget skinke og lidt ost. Og sidder sådan set bare og chiller indtil turen den går videre hvorhen. Den går mod blandt PC Witch, og så bare måske videre derfra. Det ser vi lige på, når vi kommer dertil. Men det er status lige pt. Mindre statusopdatering. Vi har lige fået en lille is. Ida, hun er ved at få det meget varmt, så hun har brug for en is, og der er lige en ekstra en til hende dernede. Vi kommer en lille smule af sporet, men altså, vi er på den rigtige vej. Vi skal bare lige lidt lige ud til højre, så kommer vi op til et refugie. Og så er vi totalt tilbage på track igen. Er du okay, Ida? Ida er presset. Det er varmt i dag. Der står Ida tager sin is. Det er kritisk. Det skulle være en 17-18 grader lige nu, men det føles mere som 25-30. Så lang dag, men god dag. Jeg har tabt halvdelen af min is. And lovers so come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Life is a highway. I wanna ride it all night long. If you're going my way. Velkommen til dag 3. Vi er på slutningen af dag 3. Vi har lige fået slået teltet op i omkring 2.100 cirka meters højde. Og hvor langt har vi gået i dag, Ida? Vi er gået cirka 29,3 km, så vi er halvvejs rundt om Mont Blanc. Og i morgen passerer vi Schweiz. I morgen krydser vi en ny landegrænse, vi skal Ja. i Schweiz. Og der bliver det lidt spændende med telt, men det finder vi ud af undervejs. Lige når Ida siger, at vi er halvvejs. Vi er over 90 km, der skulle være 170 på ruten, det vil sige, at vi er faktisk rigtig godt med. Vi er blevet, nogle af os er blevet rigtig godt solbrændt. Lidt mange steder. Så kom vi okay tidligt til det her. Nu er klokken lidt over 7. Og vi har allerede slået teltet helt op og er klar til faktisk at få en god søvn om et par timer. Og så skal vi tidligt op og så afsted, og så er der bare rigtig mange kilometer i benene i morgen. Og det bliver en fantastisk dag igen. Egentlig har vi fundet ud af, at vi egentlig ikke må sove i de her højdemeter, fordi at man skal jo bare være 2500 meter over. Vandoverfladen. Ja. Og det var det, jeg sagde. Men det har vi fået lov til. Og vi er 21 lige nu, så vi mangler faktisk 400 for det er helt rigtigt. Ja. Så der var sådan et lille skilt, hvor der stod telt nej. Ja. Men hende, der ejer den eneste hus, der er i måske 10 km så hun sagde okay. Så Ja. But now we look it in the eye. Godmorgen og velkommen til dag 4. Vi er lige startet. Fik pakket teltet sammen hurtigt tidligere op. Vi kom i gang lidt over 7, tror jeg. Vi har været i gang i lidt under en time.
og har lige bestiget et lille bjerg. Som I kan se, så er der et dal dernede. Det var der, vi startede fra. Det er 2,3 km, vi har gået, og 500 højdemeter cirka. Lige nu befinder vi os i cirka 2.500 højdemeter, og det blæser noget, men det er sgu meget lækkert nok. Vi skulle have været heroppe på 1,5 time, står der på skiltene, men vi gjorde det altså på under en time, så det er meget smidt start på dagen. Vores næste mål det er La Folie i Schweiz, hvor vi vil ned og få noget at spise. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Statusopdatering, vi er på dag 5, det er morgen. Vi har lige sovet i Champex på en rigtig fin campingplads, hvor vi kunne komme i bad og få noget lækker at spise på en lille restaurant. Det var lidt meget dyrt, fordi vi er i Schweiz. Brusekvalitet, det kan du godt mærke. Brugskvaliteten var ikke helt i orden, nej. I er ikke helt tilfreds. Jeg synes, det var okay. Det kunne have været værre, men sådan det. Der løb ingen vand ud. Helt ærligt. Helt optimalt var det ikke, nej. Morgenmad, det var der ikke så meget af, men sådan det. Nu går vi mod noget, der hedder Trient. Ja, og det skulle tage et par timer, og så når vi er der, så tager vi en status, se om vi kan få noget at spise måske, og så går vi videre, sådan til at vi kan klare det på de sidste 2 dage. Det var det. Teardrop in my eye, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. I hear Helt op dag 5. Vi er godt og vel over halvvejs af dagen, og lige lidt over halvvejs af dagen. Vi er lige på et lille stop, fordi Ida har været lidt moody i dag, fordi hun ikke har fået noget at spise. Så nu får Ida en kæmpe burger og en hotdog. Den ser sådan der ud. Sådan der. Se det store smil, der er kommet på Idas ansigt, det er bare dejligt. Når vi har spist, så er planen, at vi lige går en 10 km mere ish. Så vi kommer til en lille by, hvor vi kan finde en campingplads at sove på. Og i dag har ikke været super meget op ad bakke. Det var lidt i starten, ikke så meget. Så er det mest bare at gå ned ad bakke. Og så skal det gå opad her til sidst. Måske 1 kilometer cirka. Så det er ganske udmærket. Og så kan vi slutte af i morgen. Ida, hun er meget glad, der er kommet med. Så. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads, take me home, country roads, take me home, country roads. Velkommen til dag 6 og sidste dag. Vi kom til Frankrig i går, sådan lidt omkring middagstid. Og vi gik meget op ad bakke i et lille stykke tid, og så begyndte vi at gå meget nedad igen. Så kom vi til sådan en rigtig lille fin by, der ligger i Chamonix Kommune. Der fandt vi lige en teltplads, og så slog vi lejr. Vi var lidt sent op, så vi var lidt senere afsted her til morges, klokken er lidt mere. Men målet er, vi skal måle af. Ida, hun er meget glad, hun fandt en bager, og hun har fundet noget kage og noget sandwich. Og noget, ja, alt muligt. Så nu skal vi lige spise det, og så går turen til Le Rocher, og så er vi færdige for i dag. Wanted everything. Mama said, don't give up. It's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars, but I couldn't make a killing. Didn't ever die, but I always had a vision. Always had high hopes.
Stay up on their rise, never come down. Oh, stay up on their rise, stay up on that rise, never come down. Mama said, don't give up. It's a little complicated, all tied up, no more love, and I'd hate to see. Dag 6, Ja, og som I kan se, så har vi altså skiltet her foran os. Klokken blev lidt mange. Vi blev lidt overrasket over, hvor mega mange højdemeter der var på sidste dag. Vi har altså kun gået lodret op og lodret ned. Det vil sige, at klokken den blev nogle timer mere, end vi havde regnet med. Og lille mus blev lidt skidt. Jeg fik det rigtig dårligt, fordi at vi har gået ned ad bakke i omkring 4-5 timer, og der har ikke været en eneste vandpost. Så det har været ekstremt hårdt. Og knæer og fødder, de går bare ondt af at gå nedad. Havde man haft chancen for at gå lidt opad en gang imellem, så havde det været meget nemmere. Og Ida klager meget over, at der har været sten der, og sådan jakker op i, og det er kun lige nok, det er hårdt at helvede til. Men vi er nu i mål. Vi fik ikke booket et hotel, så nu vil vi finde noget at spise hurtigt. En pizza, En pizza og noget cola, og en vand, og... og så vil vi gå tilbage i bilen, og så finder vi et